Ej, det er ellers godt lavet nu, Ruben. Elon, nu bagved Tobias, kom nu! Nej, jo. Vi kan hjælpe jer med op, ikke? Stå der, prøv lige der. Lige der.
i den her, så kan man sætte lidt på. Nu skal vi have væk! Kom nu, gutter! Jeg synes, der er Kom så, gutter! Det er fordi, det er bare skud. I orden, du kan også skud. Første gang! Første gang! Ah, Tobi, kom ind. Hvordan, Oliver? Konge her, konge her! Ja! Tempo, tempo, tempo! Kom igen, så kan du blive frisk fra hele kampen. Lige den kvinde, Så ligger du bare hele tiden i for ham, da han følger med dig uanset hvad, så han får manden omkring dig. Det er fint. Kom igen, næste mand! Kom nu! Kom, Victor! Næste! Næste på, chef!
Lige på endnu. Godt, Møller. Godt, Tobias er.